Vi havde en gammel rektor, en meget stolt, meget god og kærlig, men streng rektor, sådan med knækflipper, butterflies og videre. Og midt i, at han bad fader vor, der brød han i gråd. Og det chokerede jo os fuldstændig, denne stolte mand der faldt i grå. Da han fik samlet sig igen, fortalte han, at han var blevet ringet op af sin datter, som studerede i København. Og hun havde ringet hjem, at tyskerne havde overskredet grænsen, og der blev kæmpet nede ved grænsen med danske soldater, blandt andet Søgårdlejren. Og så blev vi sendt i klasserne og sang et par salmer. Så cyklede vi hjem, og der rendte min mor jo rundt og ledte efter nogle uldtæpper, så noget skulle sømme op for vinduerne. Der var jo erklæret mørklægning med det samme i det der opråb, der kom til befolkningen og blev kastet ned. Og også det, der kom fra vores gamle konger, at vi skulle forholde os i ro og så videre, og mørklægge og følge de ordre, der blev givet. Så det gik, og vi fik nogle gæster, og det gik, og vi kørte hjem, og vi snakkede om, hvad alt det her med krig, og hvad det nu kan gøre os, og så videre. Næste dag, så cyklede jeg til skole som normalt, og der fik jeg at vide, jeg gik i klasse sammen med Gerda Vås, og hendes bror, Henrik Vås, han var sergeant i Søgårdlejren, og han var i kamp med tyskerne, blev skudt i ryggen ved Hokkerup, blev båret ind og lagt på en dør, fordi ryggen var jo skudt. Og der var en tysk læge, der var meget fin og omsorgsfuld behandlede ham, men han døde der med det samme. Der er jo den sten dernede i grøften, hvor han lå med sin maskingevær, da han blev skudt. Og det fik jeg at vide, og det er jo altså noget, der ryster en 13-årig dreng. For ugen, forhåbentlig far og spejderleder eller et eller andet, så er en fodboldtræner i hvert tilfælde en helt for en 13-årig dreng. Og hvorfor har de skudt Henrik? Han har lært også at spille fodbold.